God dag. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag har jeg tænkt mig, at jeg skal ud og prøve at se, om jeg kan lave en stream samtidig med at lave den her video her. Det er ikke en video, der drejer sig om decideret at streame. Det er ikke en video, der drejer sig decideret om, at projektet, jeg vil til at lave, drejer det sig heller ikke om. Fordi jeg har bare valgt at tage en perleplade, og så skal jeg lime den på en baggrund. Og den baggrund, det er sådan set, når det er lige på, så skal jeg lægge det i pres, og det er det. Men det er mere for, at folk de får en idé om, hvad der egentlig er bag sådan en her. Så bagefter så vil jeg gå ind i redigering, for de sidste gang, jeg lavede garageprojekt, det gik jo i ged. Der brugte jeg 2 timer på at fise rundt udenfor i garagen og prøve på at få det til at stemme overens, så jeg kunne bare ikke regne den ud. Så jeg tænkte mig, besluttede mig for, at jeg vil tage et andet projekt i dag. Og så tænker jeg, det kører vi sgu med i stedet for. Fordi det er bare så meget nemmere at arbejde med. Perleplade på baggrund, lim imellem. Ligge i pres. Så har vi noget at arbejde med, så kan vi gå herover, så kan vi redigere, så kan vi sidde herinde, så kan vi køre lidt på tingene. Se, hvad det egentlig er at lave, når jeg sidder og laver det. Og det er det selve stream, den går ud på i dag. Jeg siger hjertens velkommen til. Lad os gå ud i garagen og se, hvad der sker derude. Men vi skal have de her batterier med, fordi vi har noget lys til at stå derude. Vi har det her kamera her, der skal køre derude. Godt, vi har en position til jer herover. Sådan der. Og så skal vi have noget lys på scenen. Seriøst, kan du virkelig se hele derovre? Det kan jeg godt. Se helt fjollet ud. Nå, men igen, som jeg siger, vi tog de her batterier med herud, fordi vi skal have noget lys på sættet. Light on the set place. Sådan. Så er lys på sættet. Oi. Nobody has a clue about what me and my homes near Snoop Dogg came to do. Jeg har lige lavet om på sættet derovre. Lyset der, lyset der. Det er det eneste, der kører. Jeg tog noget batteri og noget ledning og noget med herover, for at det ligesom skulle se anderledes ud. Eller. Der er ingen grund til at bruge så meget batteri, så nu har jeg 2 batterier i tilfælde af den, der blev tør. Det kan jeg godt lide. Til jer, der sidder derude, velkommen til. Jeg har sådan en plade her, som jeg tænker, at den vil jeg bruge til det formål. Her. Skal vi lige se, hvad det er. Så er jeg allerede ved at lave G i den. Den skal være udenfor den der. Okay. Sådan der. Woofty. Jeg har sådan nogle herovre, som jeg havde tænkt mig, at jeg skulle have limet her på. Bum bum. Sådan noget der. I den stil der. Så jeg skal jo skåre de her plader til. Og så har jeg et spørgsmål nemlig, angående det her. Der er en udvendig side og en indvendig side. Ja, det er jo meget godt, du har det. Ja, det synes jeg også, det er meget godt, jeg har det. Så det prøver vi lige. Og kunne jøbe med. Nej, ser man det? Jeg har det en mere. Så tænker jeg, at jeg prøver at lave udvendig side, indvendig side. Nu skal jeg se, har jeg ikke noget sandpapir herovre? Det tror jeg nok, jeg... Åh, det ligger herinde under. Inden under, ja. Vi tager lige løfter. Sådan der. Det skal jeg bruge. Og så tager vi lige en Hobby Bobby, den ligger der. Lad os lige se. Det er jo faktisk egentlig ikke helt ved siden af det her. Det tror jeg, det bliver tosset godt. Så hvis vi kører den rille der. Og jeg sagde, at vi kører den rille der. Ja, det gør vi så tydeligvis ikke alligevel. Og det er bare sådan der. Skal vi lige trække den ud til kanten, så knækker den. Knækker den lille der. Så tager vi lige og kører den igen her. Svurpte, hva? Hvad siger jeg så? Var det lige smart, eller hvad? Det ved jeg ikke. Væk med det. Fordi nu skal vi nemlig lige have finskåret dem. Skåret dem pænere til i hvert fald. Fordi de er ikke så nylige i kanten, de her 2 her. Og det kunne jo sådan set passende gøre os med at skære den der til der, den der til der måske. Fordi de skal heller ikke være helt skarpe. Hvis man skærer dem helt skarpt til, så er det rigtig puls faktisk. Så vi tager bare lige og kører. Sådan der. Og det er godt, jeg ikke har været spejder, så jeg lærte, at man skal gøre det anderledes. Aldrig ind mod dig selv. Jeg kender jo godt rådet. Og alligevel så står man bare og gør det. Foran jer. Ja. Det var fuldstændig en fejl i min opdragelse. Vi er ikke engang tæt på at være der, så jeg ved ikke, hvorfor jeg siger så. Jeg beklager mange gange. Så, hjem, så kom den lige igen. Woo! Ja, den rigtige side. Sådan der. Jeg var næsten godt skåret, det der, vil jeg sige. Jeg er nok ikke helt ved siden af det der. Det er meget godt. Det er meget godt. Så tænker jeg, at vi lige tager og snitter ned langs med her. Kan vi det? Uden at snitte skævt og sådan noget. Det kunne vi gøre. Og så skal man kunne mærke forskel på den ene side og den anden side. Fordi jeg kunne forestille mig, udvendig side, det er sådan en, der er blevet behandlet, så ting ikke sidder fast. Jeg bare render af. Så jeg regner med, at jeg tager den ene side der. Virker det ikke meget fornuftigt? Det virker meget fornuftigt. Jo, det gør så. Skal man lige have skåret den af i længden også? Det var ikke så godt. Det kan du gøre bedre. Lige præcis. Vi bruger lige sådan en her. Det er faktisk et usædvanligt rart behageligt materiale at arbejde med, når man først kommer i gang. Så ved du det. Så tager vi den der ligger til side, og så siger vi, vi finder ud af, kan vi mærke forskellen på de her 2 her? Ja, den her virker glattere. Hvis jeg vender den om, så virker den lige så ru som den der. Lige præcis. Så det her, det er ind der. Der tager jeg lige sandpapiret, og så pusser vi over her, så ved man nemlig det med det samme. Swoosh.
Sådan der, så skal den side være sådan der. Da, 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 da. Yes. Og så den her side her, den skal være opad. Godt, og det er den side her, der skal være opad. Så selvfølgelig kan vi lige over med sandpapir med det samme. Inden vi rigtig begynder at arbejde på den. Og så skal vi have den der på. Sådan der, sådan der, sådan der. Den skal hele den her faktisk. Så vi skal faktisk have sådan en der, skal en række af. Skal den der skåret ind, og den der af. Okay, det skal du være til at finde ud af. Nej, det er ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Kom ikke lige langt nok ind der, det gør måske ikke. Den redder vi lige på faldrebe. Straight up on the fall rape. Ej, det tror jeg så ikke lige. Okay. Fall rape. Det sørger du bare af, det der. Jo, det gør jeg faktisk. My bad. Så har vi lige sådan, så den stikker lidt ud der, og lidt ud der, og det bliver tosset igen. Swish. Det bliver tosset igen. Så, der bliver det skævt. Det går nok. Et gens nok, du gamle. Så tager vi det, og så får det simpelthen lige en klatelin. Og der har jeg sådan noget særligt noget herovre. Noget krystal noget. Det er bare godt. Det er noget, den gamle, min kære gamle fader har anbefalet. Er bare, det er kvali. Det er guf nam nam. Og så i det tilfælde, så har jeg så taget den her med over, fordi så har jeg lige noget til at skrabe det ud med. Sådan så det er, hvor det skal være, ikke alle andre steder. Måske skulle man nok vælge at lægge et underlag under. Hvis du har tænkt den tanke, så har du nok ikke helt ved siden af. Af med den der. Af med den der. Væk med den der. Sådan der. Så tager vi lige den der derud, den der derud, og så tager vi lige den der og kører over med. Det er lige højere, ikke? Jo, det er så. Og så plejer vi lige at køre den der af. Og nu skal vi passe på, for det her det er noget værre klisterstads, så det sparker bare mos. Det er helt vildt. Nu skal vi se, er der liv i den stadigvæk? Der er måske ikke. Den er måske tot. Den er færdig. Den er så færdig, som noget færdigt kan være. Det er lidt kære, fordi det er god lim, det her. Og lige vil sige bare... det er ud over det hele. Nå, det er der ikke nok at noget ved. Jeg er så heldig, jeg har været så heldig at have været heldig med min forudseelse omkring det her. For jeg ved godt, jeg har haft den et stykke tid, men den er EMM, altså det er effektiv lim, så det sparker mos det her. Det må jeg ærligt tilstå. Og det skal nok afskaffes på en særlig måde også, så det tager vi lige med ud på lossepladsen. Godt. Jeg fiser lige over i huset, så jeg er straks tilbage. Et stykke nyt tube. Og den her kamera der, den kører på 18 minutter. Godt, vi tager simpelthen lige og snitter toppen af. Så lige sådan her. Fik jeg så det på min trøje? Er man virkelig så uheldig? Det ser ikke sådan ud. Fæ! Vi fortsætter. Det sidder jeg bare på kniven i stedet for. Det er ikke sådan et blad, man så lige kører tilbage med det samme. Jeg får lige lov til at lægge der. Gør på med den her. Nej, ved du hvad? Vi gør ligesom før. Fordi der skal alligevel bruges en smule. Men hvad fanden gik det her? Undskyld sprog. Og fik jeg faktisk en anden idé. Så, slip. Det er en lille lømmel. Sådan der. Sådan. Wush. På med den der. Og så det her. Prøv at se, om ikke kan få de her to til at arbejde lidt sammen her. Altså ikke lige på dem begge to, det var det, jeg håbede lidt på, ja. Da. Jo, vel er der så? Godt, så tager vi spartlen her, og så spartler vi lige det her snask ud her. Starter med sådan der, tror jeg. Så glat skal det nu heller ikke være. Der skal være et ordentligt lag på, så man ved, at den tykker fast i det der perleplade. Derfor så går det bare galt, og så er der ingenting til at tykke i. Så man skal heller ikke være for sparsomlig, tænker jeg. Det er lidt noget bølge. Noget pøs. Nå. Vi tager lige sådan en klemme her. Så vi ikke skal stå og døje med, at den ligger på bordet og krydser det hele til. Vi tager lige noget mere, og så tager vi lige at køre den ned igennem den her snabel den her gang. Og det er allerede begyndt at vælge bagland, skal jeg se. Nå. Ned med et. Sådan der. Og så får den lige en fin stribe der. Hele vejen rundt her. Ja, på med lut. Og så den der på. Der. Så skal vi selvfølgelig også sikre os, at den passer op med hjørnet. Sådan der. Og den trækker lidt ned. Sådan der. Og den her på det. Sådan der. Det er jo touchy godt. Det er jo bare touchy godt, det der. Så tager vi simpelthen lige de her to, og så lægger vi dem. Tør vi gøre det? Nej, det gør vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Okay. Men så tager vi dem og lægger dem sådan her i stedet for. Ja, det gør vi. Og så tager vi simpelthen lige den her bordplade, jeg har herovre. Og så lægger vi den ovenpå. Sådan der. Sådan der. Og tager den her spand fyldt med vandposer. Og sætter lige der. Så skulle den jo gerne bringe tryk ned på dem begge to. Det tror jeg også den gør. Det tror jeg faktisk også den gør. For jeg har ikke andet umiddelbart der er tungt.
Så nu er det hele projektet herover, så skal vi over, og så skal vi redigere. Og så skal jeg lige over og sætte noget lys op derover. Jeg ved ikke rigtigt, om vi skal lave en stream nummer 2 derover i stedet for. Det kunne man jo godt. Det kunne man godt. Jeg ved det ikke. Godt, det var det for nu herover i værkstedet. Og så render vi over i produktionen, skulle jeg sige. Ja, det gør vi så ikke. Vi render over på kontoret. Og derover der tager vi simpelthen og sætter os ned, og så redigerer vi. Så kan man få et indblik i, hvad det egentlig er, det siger sig at redigere os. Yeah! Jeg er så sød og flink at hjælpe og tænke på andre. Ja, det kan jeg godt lide. Det er fedt. Sådan der. Så skal den bare have lov til at stå her og tørre. Bum, Carl. Vi har et projekt. Det er spillet. Sådan, for en gang skyld. Vi lukker og slukker her. Og så tager vi lige og sætter op over, og jeg kan høre vaskemaskinen også ved at være færdig med at larme. Så der kommer nok højst sandsynligt en melding om, jeg skal Thomas! Så vi ses over på kontoret. Okay. Så er vi over på kontoret, og computeren kører allerede bag ved mig. Det, der så kommer til at ske nu, det er, at jeg hopper ind i mit redigeringsprogram, og så ja, redigerer jeg simpelthen det klip, jeg lige har lavet. Viser det på streamen, og så tænker jeg sådan et eller andet sted, det var det. Men det er bare for sådan, ligesom at vise, som sagt, hvad det er, der egentlig helt præcis er bag det her. Så jeg skal sådan set lukke og slukke den her video her, for at kan redigere den derovre, for at det ikke virker som om, at der lige pludselig, bum, så kommer der bare en slutning. Hvad skete der for det? Jeg ved det ikke. Så for at det her det bliver et helt klip, så lukker vi den her. I har set, hvordan vi klister det sammen. I så hen over skulderen på mig og så videre. Gardesh. Super. Jeg smutter igen. Tak fordi du gad at kigge forbi. Hold den flyvende. Kom med mig. Kom så rygt, mit mir, meine Freunds. Eller hvad er det nu her på tysk? Ja, vi skal have nogle batterier med. Det er rigtigt. Og autofokus, manuel fokus, stabilisering. Skal vi lige have det med os? Autofokus. Der kom den.